lille spejl på væggen, fortæl mig, hvad skal jeg tage på til et rendezvous? Men jeg hverken har set eller kendt eller mødt endnu. Man vil jo så gerne som pige virke så flatterende som man kan, især når man skal ud og møde en fremmed mand. Hvad med lidt rus og lidt øjenblot, det vil en mand jo have. Et stænk Chanel virker altid godt, men hvilken læbestift skal jeg nu tage? Lille spejl på væggen, jeg vælger denne sikre kys mig, cyklamen fyr. Se her, nu kan jeg godt gå på eventyr. Bare jeg kendte ham, så var det ingen sag. Er jeg typen, han synes om, men har jo forskellig smag. Åh ja, lille spejl på væggen, fortæl mig, tror du han vil have mig med lange ben? Måske han hellere vil mølle en lavstang med lille en, eller en med puttede kinder, eller med en bedårende svanehals, som han kan kysse blidt med i en sakte vals. Hvis han har tænkt sig en yndig barm som Brigitte Bardot, så er jeg klar i min vindueskarm. Behage dem, det skal man jo. Lille spejl på væggen, vær ærlig, sig mig nu, hvad er det han ønsker sig? Hvordan tror du, at han allerhelst vil have mig? Sådan som jeg går og står, hvis de vil se mig her, kommer jeg som jeg